Peugeot Talbot Sport har succes i international motorsport med Peugeot 205. I Danmark følger man denne succes op. Dansk motorsport er for en gang skyld med i front, når det gælder avanceret teknik, og når det gælder det nyeste nye materiel til sporten. Peugeot Talbot Sport har 3 vogne til start i 1985. Den første firehjulstrukne rallybil i Danmark, en Peugeot 205 Turbo 16, køres af den 8-dobbelte danmarksmester Jens Ole Christiansen og Marianne Pedersen. Jørgen Knudsen og Bjarne Nielsen har allerede markeret sig stærkt i 205 GTI. De vandt totalsejren i årets første DM-rally, Rally Monte Carlo. Dobbelt danmarksmester Bertel Christensen og Ivan Bjergen har overtaget Jørgen Knudsens Talbot Samba Rally. Med den skal han prøve at gentage succesen. Jens Ole Christiansens Peugeot 205 Turbo 16 kom frem i 1984 og har siden domineret i Rally VM. Men Jens Oles firehjulstrækker er bygget i Danmark og ikke helt mage til Salonen og Vatanens verdensmesterskabsvogn. Efter danske forhold er det dog en fantastisk rallybil. Det er det i hvert fald. Det er den allerførste firehjulstrukke rallybil, der er kommet til Danmark, og det er den første med turbo for vores vedkommende, så vi skal sådan set til at omstille os fuldstændig. Og bilen, hvis vi skal fortælle lidt om den, så er det en firehjulstrukke med centermotor og femtrins gearkasse. Et bagtøj foran og et bagtøj her bagved til at overføre alle kræfterne. Den er oppe på 240 hest nu og accelererer fra 0 til 100 på 6 sekunder, og det gør den næsten også på løst underlag. Det er en helt anden køreteknik, men da jeg aldrig har kørt sådan en ret bred stil, så synes jeg ikke, den er så langt væk fra den måde, jeg har kørt på. Men klart, i kraft af firehjulstrækket, så er den meget anderledes at køre. Men til gengæld, så vil jeg sige, at den er meget effektiv at køre. Den største ændring i det, det er jo, at den overfører kræfterne 100% hele tiden. Der er ikke nogen døde punkter i den, hvor ikke den overfører kræfterne. Det, der måske er den største omvæltning for os, det er i kraft af turboen. Det øjeblik, du er helt nede i fart i sving og skarsler er ud, der har den ikke ret mange kræfter, før turbotrykket begynder at stige, og det stiger først op ved 3-3.500 omdrejninger. Ja, det er helt sikkert effektivt, men det ser bestemt ikke langsomt ud. Heller ikke hans konkurrenter holder og sænker trafikken. Morten Spiro og Else Yde i Mazda RX-7 er et meget erfarent hold og en meget hurtig modstander. Et nyt stortalent, Gert Pag, sammen med Hardy Madsen i Ford Escort. Det går bare stærkt. Dennis Bertelsen og Lene Jørgensen i Opel Manta. Jens Oles tidligere teamkammerat. Brødrene Ørndrup har vundet DM tidligere i Golf GTI, men har dog ikke store chancer i år. Thank you.
Jens Rasmussen kører fint i Talbot 1,6 TI. Jørgen Knudsen har ikke tunet sin Peugeot 205 GTI så meget. Jørgen Nielsen og Michael Eisenberg i Opel Kadett GSI er favorit i gruppe A, og Jørgen Knudsens største konkurrent. Kurt Meyers Volvo har ikke mange chancer i gruppe A. Bertel Christensen har hurtigt fundet sig til rette. Det går fint i gruppe B med Talbot Samba Rally. Bertel og hans Samba hører til de absolut hurtigste i klassen. Eskorten danser Samba, men den erfarne Bertel Christensen ved, at rally ikke vindes på et lille stykke hullet vej. Lars Bækkelunds Fiat 128 er en hissig sag. Skoda 130 RS er en gammel fabriksracer, som nu nyder sit otium i Danmark.